tror, vi begge to er ret store Langgaard-fans. Så simpelt er det. Det, der er fantastisk med Langgaard, er jo, at hans musik faktisk ligesom går fra noget, der er meget tysk-romantisk, Schumann-agtigt, over noget virkelig fedt, scenromantisk, Strauss, Wagner frem for alt, over noget Carl Nielsensk til noget avantgarde. Det vil sige, at man kan faktisk, altså man kommer ud i alle genrer ved at spille hans musik. Ja. Og det, altså det har været rigtig fantastisk ved at spille hans klavermusik. Og så er der bare, synes jeg, gennemgående ved hans musik, at det er sindssygt ekspressivt. Altså, man kan mene alt muligt om det. Der er mange mennesker, der mener meget om Langgaards musik. Men ekspressivt, det er det bare altid. Ja, det er virkelig. Der er virkelig følelser på spil. Ja. Jamen, vi går vel efter, at det her det skal være den perfekte indspilning. Ikke? Altså, at vi gør det så godt, vi overhovedet kan. Nej, men altså, at vi kommer ud med et produkt, vi virkelig synes, det var det bedste, vi kunne gøre. Så vi tager os rigtig god tid til at gøre det, fordi vi vil gerne gøre det helt. Du tager 42? Ja. Ja. Vi vil gerne gøre det så godt, vi overhovedet kan for Langgaard. Ja, præcis. Og så er det en musik, som man jo faktisk virkelig skal knokle med. Altså for at... Kan man sige, der er mange problemer i det. Der er balanceproblemer, der er tekniske problemer. Også helt musikalske. Altså, ja. Hvad mener han egentlig? Og, ja. Altså, mange ting, man skal undersøge. Ja. Så det er lidt, kan man sige, det er lidt værksted her også. Mm. Jeg synes også, her kan det stadig være mere roligt. Det bliver til 3 CD'er i alt, regner vi med, ikke? Ja. Hvor første CD den har den her premiereindspilning af Den Ufuldendte. Og anden CD har også en premiereindspilning. Og det værk, det hedder Søndagssonate. Jeg tror slet ikke, det nogensinde er blevet spillet. Nej, af gode grunde. Ja. Fordi... det er det mærkeligste værk, jeg nogensinde har hørt om, faktisk. Vil du fortælle? Altså, det består af 4 satser, hvor de 2 første er for violin og klaver. Så kommer der en sats for orgel. Og så kommer der en sats for symfoniorkester, som faktisk som bare er 16 takter eller sådan noget. Så af gode grunde er den sådan lidt svær programsætte. Men det kommer faktisk til at ske i år. Det er det på Langgaard Festivalen til september. Fantastisk. Og det regner vi med på anden CD, ikke? Ja. Og så er der så der er et par små værker, små stykker, og så er nogle store sonater. Så det bliver cirka, det bliver vel 3 CD'er. Ja.